løse folkens. Der spiller vi noget mere Minecraft og... What the fuck? Skal vi on? Oh, shit, det er højt, man. Skal vi sgu lidt ned her? Jeg synes, min mikrofon er blevet meget, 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 meget bedre. Og står det godt, fordi jeg har fået ny mikrofon. New microphone, you know. That's really awesome. Er nogle fangler på mig? Lort. Jo, der var en. Fedt, mand. Spæ. Spæ. Det er spæ, det her. For fuck's sake, altså. Nej. Op. Op. Ja tak. Men altså, jeg har lige fået en ny headset. Det vil jeg ved godt, det er ekstremt lang tid siden jeg sidste film. Jeg er ekstremt ked af det. Men min mor er syg og død, og det er faktisk noget lidt noget lort dele og sådan noget. Så jeg har ikke haft overskud til film overhovedet. Så. Men det er der havde jeg sgu. Så det her er blevet filmet lidt. For fuck sake. Lort. Jeg mener også, jeg var henne og spille lidt, hvor jeg ikke jeg mener i hvert fald. Jeg har. Åh, lort, det nedre portal. Vi skal lige til at lave nogle mure nede her. Fordi det her er faktisk et kæmpe rum, jeg vil lave. Så det... For helvede, jeg skal ikke have det der lort. Grunden til at spille med normalt tekstpack lige nu, det er fordi jeg ikke kan downloade den til 1.24. Jeg ved ikke, hvad fanden det er for en version nu. Jeg mener det er 1.24. Jeg vil ikke hæmme op på det. Vi ved da mig, jeg så gør noget specielt ud af sådan nogle få ting som nederportal. Du kan se. Op ind. Så er den lidt større end normalt, fordi det kan man jo. Det er fint mig, det her. Bum. Nej, nu gider jeg ikke høre, hvordan der er mere. Ja, og sådan nogle blocks. Fint. Ja. Så vil jeg ikke lorten ned på tal, jeg havde der. I mit hjerte. Skulle der lade alle de andre vægge om os? Skulle der lade egentlig? Nå. Kom i gang. Jeg har også lige en bærmer, så står jeg ved siden af mig.
Er der nogen der er lidt ufokuseret? Fordi jeg bare må så stå og gøre med noget også. Det er fed nok der. Fedt mands bag. Det her, jeg har fået, det er et Logitech G430. Et very awesome. Real surround sound headset. Mikrofonen er også ret god, hvis vi lige kan høre os. Som nok også godt kan høre nu. Så nu går jeg nok med det video. Nu er jeg for fraps. Jeg kan købe fraps. Til det. Fordi det er juli også. Så er det bare de her vægge. Jeg har en masse tilbage af det nu. Det er fedt. Jeg havde de der hullede der, de pisse irriterende. Det lyder også så træls. Lort, fakkel. Hvad fanden stiller jeg den der, er noget dumt. Så står den der. Sådan der. Sådan en masse glow, som til at lyse op, inden den finder lort. Og nu prøver så at jeg graver det her ud off cam. Jeg har ikke lavet det i, hvor jeg har været i creative. Jeg tror ikke engang, jeg kan. Sådan der min gamer. Se, jeg kan gøre det. Jeg har permission til at gøre det, så. Jeg bygger det i hånden. Det er ikke specielt pænt. Men den er til eksperiment. Gider at hente den anden. Den er nede ved den her version nu. Har hun noget glowstone? Ikke på mig i hvert fald. For helvede hvad er jeg dårlig til det her lort. Sådan der. Det er spag det her. Jeg laver nogle. Det kan jeg så ikke. Så der er nogle slaps i det her. Okay, jeg er 20 lige. Emerald eller noget. Jeg får ikke lige huske, hvordan jeg har fået det der emerald fra. Det er simpelthen ikke huske. Ser du meget godt ud? Det synes jeg. Ser meget godt ud, når man har sådan en lille stenkant der. Hvad er det så meget godt noget der?
til ikke lige sagde noget, det var fordi lige talte for mig, jeg satte fordi vi sad sammen. Du ved lige, hvor jeg skal gå ind i indtøj. Kæft, det er så fedt det der, man. Det er mega fedt ud. Synes jeg sgu. Det må også stå ubrigt, måske, men det er lige meget. For helvede. Det er lav. Jeg skal ud og se, hvad jeg kan lave. Nu tager jeg den, måske lige en tid. Find noget. Så jeg har en masse kopstå. Jeg har sådan en ny stol. Så nu sidder jeg meget bedre end op der. Og der er en mikrofon, det er fordi jeg lige skal vente mig til, at jeg har så god mikrofon nu. Så nu er jeg altså ikke vant til, at man kan høre det. Jeg skulle lade et drivhus. Sådan en kant herunder. Der er glas her. Hvad fanden er det der? Sådan der. Hvor er det meget af det her crappy det kan. Okay, ikke mere. Prøv at tage noget af det her ud. Sten. Cool. Masser. Ja, nu er der også gerne en lille byprojekt. Det er faktisk bare min, men... Hvad er det her egentlig? Der er sgu da ingen fakler, det er rigtigt. Lort, jeg altid glemmer fakler. Det her, det er altid mit hus. Pissegrimt, mand. Jeg har også lidt over 5 minutter tilbage nu. Så vi starter med filmen, så... Det var meget nice. Yes, it is. You know. Der var den lige bagefter. Og lader vi også bare en færmer. Vi skal runde her bagefter. Kæft, der er meget lavere tæt på egentlig. Kæft, der er det bare højt med mig. Ej, der magt han. Lidt større. Resten døde og resten blokt. Det er det range mining for the win. Så han faktisk lavede noget på YouTube her. Han er nervøs, han gør sådan noget. Han gør sådan noget. Så finder man egentlig ud af, om der er diamant der.
har noget lag, hvis der. Det er det igen. Hvor er der noget lort, Daniel? Fuck, kul, det mangler vi ikke lige nu. Det gider jeg ikke engang. Jeg kan ikke huske, hvad episode det er. I hvert fald Minecraft World. Det er altså lidt spil for. Så nu er det ikke så lang tid, jeg har haft min kanal i. Så det. Jeg har haft min kanal. Filmer jeg den fra. Og det er ikke min server. Jeg har lige fundet ud af at sætte Minecraft server op, så. Jeg gider ikke, at jeg har meget Jeg var så siden da. Efter jeg downloadede det slet, der var begyndt at blive dårligere og dårligere. Det er lort. Kæft, der er meget lave her sted. Det er altid noget lort, fordi jeg havde lave. Udover så er de her selvfølgelig. Hyggeligt på fedt, så. Sådan. For helvede. Shame inventory. Hvordan er det lave henne? Altså, det må være et eller andet sted, hvis man bare går lige ud. Here we go. Kan vi se noget der? Jeg håber det. Jeg tror det desværre ikke. Jern her. Det er meget. Det er meget nice. Jeg undrer mig, hvorfor jeg samler... Hvorfor jeg samler de kobbelstøvende op. Men det er simpelthen fordi, at jeg... Ja. At jeg... har brug for det. Til at lave sten. Og sådan noget normalt stone. Sten og stone brick. Derfor som der. Og smed det væk. Men det kan også være smidt meget væk, når jeg kommer til en lave selv. Og har jo lave. Oh. Og han er. Sgu da en hule. Det er jeg fik der. Lave en dyr. Nå. Okay. Nå, hvad har jeg lige smidt væk her? Jorden skal bruge den skide. For helvede, der er stadig lave. Ja, der. Jeg tror, der er lave mere. Så det her... Hvad så skulle det være? Ja... Så jeg skal se, at vi er færdige med episoden nu. Hvad er det, man kan sove? Okay, der er ikke nat. Jeg vil i hvert fald sige mange tak.